Vi skal bruge noget, der hedder en VPN-adgang. En VPN-adgang, den er sådan en tunnel for din IP-adresse. Det vil sige, at når du sidder derhjemme i Danmark for eksempel, en VPN, de tager og rerouter, de skifter din IP-adresse, så du får en IP-adresse for et andet land. Det vil sige, at du får en forbindelse til deres server i USA, og så kan Netflix sige, at du har en IP-adresse for USA. Lad mig lige vise dig, hvordan. Jeg bruger en konto hos Hide My Ass. Det er en sjov navn, godt nok. Jeg er godt nok en affiliate for dem. Det er ikke derfor, jeg anbefaler dem. Jeg har valgt selv Hide My Ass for længe siden, fordi det er den hurtigste VPN, jeg nogensinde prøvet, og de er billigst. Der er ingen andre VPN-tjenester, som kan give dig en forbindelse til cirka 39 kroner om måneden. Det er må væk billigt. Og ved at bruge den her VPN-forbindelse igennem Hide My Ass, så kan du også skrive dig op, i stedet for den her pris, så kan du skrive dig op til det her pris, som er 50 kroner i forhold til 79 kroner. Så det vil sige, at du får lov til at spare 35% hver måned, og så oven i købet får du fuld adgang til Netflix derovre. Netflix herhjemme, og Netflix i andre steder. Man har en fuld 30 dages returret, når man køber igennem Hide My Ass. Det vil sige, at hvis jeg ikke er tilfreds efter nogle dage, eller en dag, eller 29 dage, så kan jeg få fuld penge tilbage. Så vælger du den, der passer bedst til dig. Jeg prøvede med 1 måneds tid, så bagefter et år, efter jeg var sikker på, at de var fine. Jeg var glad for dem, og de virkede 100%. Så klikker jeg på Order Now. Så fik jeg lov til at bestemme og vælge min brugernavn, e-mail, password. Det skal du bare udfylde, for at kunne komme videre. Og så vælger du din betalingsmiddel. Og lige så snart, at du har betalt, og så kan du downloade deres software. Det er ikke så kompliceret. Deres software er noget, der hedder 3-click software. Det tager kun 3 kliks at få et forbindelse i et andet land. Så lige så snart, at som sagt, du har betalt, så kommer du videre til den her side. Hvis du sidder med Windows, så klikker du bare her, og så downloader du softwaren til Windows. Hvis du bruger Mac, den nyeste udgave Mac for eksempel, en nyere udgave, så downloader du den her. Men så skal du også have den her driver, som er også gratis. Lige så snart, at det er installeret, så er du klar til at gå i gang. Og jeg må også lige sige, inden jeg fortsætter, at hvis du bruger iPhone, Android eller iPad eller noget lignende, så kan du også bruge Hide My Ass. Det gør du ved at bruge en PPTP server, det hedder. Det er ret nemt at opsætte. Du klikker bare her og følger efter vejledninger. Så lige så snart, at den er installeret, ja, så kan du se her, min Hide My Ass brugerflade, og det er faktisk ret nemt. Du har en brugernavn, som du kan ikke se her, fordi jeg vil ikke vise det til andre. Brugernavn, og så har du en password her. Så kan du bare klikke på Remember My Username Password, så den kan huske dig i fremtiden. Så kommer du herned til Quick VPN Country Change, og så skal du bare vælge en forbindelse i USA. Så bruger vi bare New Jersey, fordi det er tættest på. Fint. Og så er der bare klik Connect. Så går den i gang med at få etableret forbindelsen til IP-adressen eller VPN-serveren derovre i USA. Så Netflix kan se, at du er stort set i USA og ikke i Danmark. Men som sagt, når du har oprettet en konto i USA, så er det bare at bruge den i Danmark. Det samme konto fungerer. Jeg gør det selv, og det er ikke noget problem der. Så hvis din side ser sådan ud lige nu på netflix.com, så skal du bare genindlæse siden. Som vi kan se her nu. Nu står den til den her pris. Så nu kan vi få den til den her pris, og så bruge den her hjem. Så skal du bare trykke på her. Og hvis du har en konto i forvejen, har lavet en app, eller er på din måneds prøvetid, så skal du bare aflyse din abonnement herhjemme, og så genoprette det derovre. Men nu står den til den Danish subgenre, som er ikke tilgængelig i USA. Og der er sindssygt mange film og serier, man får ikke lov til at se for Danmark af. Så nu vil jeg bare genindlæse Netflix-siden, og så er jeg inde på den amerikanske Netflix. Det er så enkelt som det. Du behøver ikke engang at logge ud og logge ind igen. Og så nu er vi i USA.
Men nu står der mange ekstra titler herover. Så er det ikke længere Danish, eller dansk, eller svensk, eller whatever. Så nu har du sindssygt mange ekstra episoder. Jeg har nogle venner, som bruger det til at vise børnefilm for eksempel til deres børn herhjemme, så de kan få lov til at lære lidt engelsk, hvor du kan vælge den tegneseriefigur, eller hvad nu det hedder. Bare mange ekstra flere ting, du får lov til at se derovre fra. Altså hvis jeg nu havde lyst til det må du selv om. Men jeg kan også skifte til England for eksempel, og se Netflix i England. Yes, så er vi i England. Og det kan du vide ved at se på genre. Så lige pludselig står der British her, ikke? Så har vi alle de engelske serier og film, som man får ellers ikke lov til at se, medmindre man bor i England. Men nu får vi lov til det på grund af Hide My Ass VPN. Du kan også se for eksempel BBC's iPlayer med den her Hide My Ass, Fox.com, NBC.com, alle de hjemmesider, som giver dig lov til at se fulde episoder, som man kan kun se fra USA for eksempel, eller England. Jeg håber på, at den her video har været hjælpsom. Som sagt, hedder min Hide My Ass link nobstv.org/HMA. Det er min direkt link til Hide My Ass. Du betaler ikke noget ekstra for at bruge det igennem min affiliate link. Jeg får bare en lille provision for dem. Som sagt er det ikke derfor, jeg anbefaler dem. Jeg bruger dem selv. Og jeg tænker på, at jeg kan lige så godt have en affiliate konto, når jeg viser folk, hvordan. Du må gerne dele den her video, hvis du synes, at det har været hjælpsom. Eller kommentere på den. Og på gensyn. Hej hej.